Hej så og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille et spil, der hedder Ball and Eggs. Okay, hvis I kender et eller andet spil, hvor man skal sådan komme sådan over bjerge og sådan noget, så er det lidt ligesom det by Roblox. Så altså, vi skal bruge den her, hvad er det, det hedder? En økse. Vi skal bruge den her økse, ikke? Og så skal vi klatre. Så ja, lad os prøve at gøre det. Lad os prøve at klatre over. Så lad os se, om vi kan komme til enden. Måske kan vi. Det ved jeg ikke. Lad os prøve at se. Og lad os se. Det er lidt svært. Men jeg er ret sikker på. Jeg har prøvet at spille det før, så. Ja. Yeah. Åh nej. Hvad laver det der på? Hat. Hvad lavede det der bræt? Åh nej. Sådan der, okay. Okay. Og dengen han er ikke med i dag. Så, yeah. Okay. Hvis I ikke allerede har fundet ud af det, så er dengen ikke med. Og okay, nu kommer det svære. Det er det faktisk meget svært. Nej. Ej, jeg er så dårlig. Sådan der. Hvor er jeg god. Okay. Kom så. Nej! Ej. Bruh. Seriøst. Nej. Jeg er bare helt deroppe, man. Nu er jeg hele vejen igen. Eller ikke hele vejen, men jeg er rimelig langt ned. Nå, det var sådan. Kom så. I bedt også, ikke? Jeg har også købt Hanekit, fordi altså, det var så godt, ikke? Alt jeg har købt det. Bare tager jeg stille og roligt. Jeg tager det overhovedet ikke stille og roligt. Jeg har en ny strategi her. Nej! Hvad laver jeg? Jeg synes, jeg hader, når den sidder fast sådan der. Ja. Nej! Sådan der. Okay, sådan. Det var så godt. Og man skal godt nok bevæge sin mus meget. Og jeg tror også, jeg er faktisk livestream på fredag igen. 6:30. Så jeg kom ind og se med på den livestream. Og hvis I ikke har tjekket den sidste livestream ud, altså den er stadig ikke på min kanal, så er mig og Dan både lavet Facebook. Så måske kan vi også gøre det på den her livestream. Måske. Okay, lad os prøve min strategi. Det var tilbage. Men jeg fik den. Jeg giver det. Nu er jeg herovre. Nej, hvis jeg falder ned her, ikke? Og så. Nu! Det var så close, det der. Kom så. Og så skriv ned i kommentaren, hvad for et spil I gerne vil have, jeg spiller, eller måske med dagen spiller. Skriv det ned i kommentaren. Så kan I se deres yndlingsspil måske. Så kan det være, vi vælger jer, eller dig, eller whatever, hvor mange nu er. Og så kan det være, vi spiller det spil. Så kan det være på livestream måske, så kan vi spille med jer. Så ja. Skriv i kommentarerne, hvad er for et yndlingsspil. Hvad er jeres yndlingsspil og alt det der? Hvad var det der?
Oh my god. Nej! Okay. Jeg troede lige, jeg faldt ned der. Okay, og okay, jeg så... nej! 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 Ej, rip, man. Hvad? Nej! Oh my god. Kom så. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Nej. Nej! Jeg tror lige. Jeg tror lige. Please. Jeg var... det var så tæt på det der. Jeg tror det. Okay, nu er vi rimelig langt. Oh my god. Jeg er nået langt. Nej. Jeg er rimelig god, men jeg har prøvet at spille lavet spil før. Så. Jamen. Jeg håber, I synes, jeg er god. Den her, den er så seriøst umulig, sådan her. Nej. Jeg synes, det er så umuligt at få sin økse derop. Se. Nej, jeg tror lige. Nej! Det var godt. Vi faldt ikke så langt ned. Sådan der. Ja, kom så. Sådan der. Og sådan der. Så der der. Jeg tror lige. Okay, vi skal derop. Og så skal vi bare hoppe, og så... Hvad er det der for en lyd? Er det bare mig? Er det her? Jeg er ret sikker, jeg har været her før. Jeg er ret sikker, jeg har klaret spillet. Men det er lang tid siden. Det var ikke så langt. Okay, det var heller okay. Eller det var ikke så langt. Ja, der er sådan en person der. Så. Amen. Kom nu. Kom der. Nej, hvad er det seriøst? Kom så. Det var godt. Sådan der. Og så skal vi bare derover. Okay. Synes den her ikke? Og man skal have et godt boost for starten af, så skal man bare gribe fat. Seriøst, hvordan kan ham der gøre det? Og jeg kan ikke engang gøre det. Jeg ved, hvad man skal. Prøv at se, ikke? Og så skal man... Nej, det skal man ikke i hvert fald! Det var alligevel heller ikke så langt ud. Jamen, altså. Essa.
Sjov. Jo. Sådan der. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Nej, hvad er søst? Hvad er det, jeg laver? Hvad er det, jeg laver? Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Okay, jeg tror, jeg ved, hvad vi skal. Kom så, kom så. Ikke hop, ikke hop. Ikke hop. Kom nu, please, lad være med at hop. Nej. Nej! Det var super. Jeg kan kom, kom så. Kom så, grib fat. Grib fat. Grib fat. Kom så. Grib. Nej. Grib fat. Kom så. Grib fat. Det er så tæt på. Det er så tæt på. Det er så tæt. Ja! Gjorde vi det? Kom så. Nej. Okay. Jeg tror, vi skal herop. Nej! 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 Det er her igen. Oh my god. Nej, selvfølgelig. Man kan ikke engang gøre noget der. Kom, hvad laver den, mand? Kom så. Ja. Det er godt, det. Hvorfor siger jeg det godt? Det er overhovedet ikke godt. Jamen, jeg er så noob til det. Sådan der. Kom så. Oh my god, hvad sådan. Ja. Det var godt. Nej. Oh my god. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi bare. Den tager på. Sådan der. Seriøst, jeg kan seriøst ikke finde ud af det her level. Og jeg kan ikke komme videre. Ja, det gør det der. Så har den. Ja! Let's go! Okay, det var bare dårligt. Sådan der. Så er det sådan en vindting her. Hvad er det her? Så er der sådan nogle. Hop! Nej! Nu skal vi lave det der dårlige hop igen. Jeg kan bare høre det der vind. Sådan der, launch mig. Oh my god. Nej! Nej! Det er tæt på. Oh my god. Og så kan vi launch det op. Oh my god. Nej!
omret. Ja, det er godt det der. Det er godt det der. Nej! Åh! Kom så op. Let's come nu. Kom nu! Kom nu! Kom så. Kom så! Nej! Ja, kom så. Ja, jeg skal være der. Og så skal jeg bare launch mig selv. Der. Og så skal jeg bare launche. Oh my god. Hvordan kan hende der? Nej. Nej. Hvordan kan hende der? Bare gør det der. Jeg gør det lige nu. Jeg gør det. Åh, jeg er så god. Hende der, hun er dum. Hun ved ikke, hvad man skal. Oh my god. Hvordan gjorde hun det lige? Nå, det gjorde hun heller ikke. Jeg tror det. Jeg er så god. Ja, jeg tror han. Nej, jeg har den ikke. Jo. Og så skal jeg bare. Nej, jeg har den ikke. Jo, den sidder fint. Og sådan der. Og duk. Og så bare gribe fat. Og så hop. Og så oh my god. Hvad er det, der sker? Jeg forstår ikke heller. Hvad sker der? Ja? Ja! Okay, hvad er det her? Skal vi... Ej. Kom så. Ja, det gør det der. Aha. Og så den der. Og så er vi... Ja, så den der. Skal jeg gribe fat i den der? Okay. Åh nej. Hvad er det her? Okay. Nej! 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 No way! Oh, jeg er så heldig! Nej, jeg er så heldig! Oho. Nej! Jeg er så heldig! Åh nej, jeg hader det her. Det er den, jeg hader allermest. Ja, sådan der. Nej! Nej! Kom så. Kom så! Grib fat! Ja! Yeah! Endelig. Okay, og så... Hvordan gør hende det lige? Seriøst, jeg kan ikke finde noget af det mere. Nej, og jeg tror lige... Kom så. Ja, jo! Og så... Ned her, og så op. Ja! Jeg kan ikke herover. Kom så. Oj, nice. Jeg gjorde det! Oh my god! Oh nej! Okay, det er fint. Ja, og hende der, hun hopper bare. Skub. Sådan der. Wow. Jeg er så heldig. Men hvad? Jeg er ikke heldig. Nej, jeg er bare god. Det var overhovedet ikke heldig, det der. Jeg er bare så god.
Åh oh, nej, nu kommer det dårlige. Ja. Sådan det. Sådan der. Nej! Nej. Kom så. Nej. Kom så. Nej, oh my no. Nej. Ej. Nej, hvorfor? Oh my god. Oh my god, vi kan søst over. Ja. Vi kan simpelthen ikke vinde, så ja. Ja, jeg vil gerne slå videoen her. Vi kunne simpelthen ikke vinde. Altså, det kunne vi simpelthen ikke bare. Så ja. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!